Christoffer og Louise. Kom nu her. Hej, Jonathan, kom, kom nu her. Er det mig? Hvordan tager vi, at vi bliver filmet? Nej, det er os. Hej. Hej. Vi står her på toppen af Rockefeller Center. It's top of the rock. It's top, the rock. Top of the rock. It's the rock. Vi kigger ud over Central Park. Og det er jo det, vi ligesom gør. Christoffer siger på resten af hans liv, at han spiser amerikansk morgenmad. Yeah. Så det bliver måske en lille smule svært. Åh, oh, far, han står der. Far. Hej, far. Hej. Vi kan se, hvor han kommer. Hej, hvad er det mest interessante, du har set indtil videre? Dig. Hvor har du set vores hotel?